Velkommen alle sammen. Den er lidt for høj, ikke? Okay. Velkommen alle sammen til denne uges sommerkursus på Kragsbjerggård. Det er 7. år i træk, vi holder det. Det er 5. år her, og tidligere var det 2 år i Sønderjylland på en højskole, som lå langt ude på landet. Hvis den bliver for høj et eller andet sted, så skal I lige række hånden op, så skal vi lige justere på lyden. Og, men er den lidt for høj, Jørgen? Det er meget fint. Er den fin? Jeg tror, jeg er okay. Der er lidt dine meninger. Jeg sidder lidt længere ned. Sådan der. Vi byder på en uge, en spændende uge, og en, tænker jeg, og vi kan gøre den spændende for hinanden. Og der er også en del nye mennesker i år, det er dejligt at se. Der kommer også endnu flere i morgen, og der kommer jo løbende nogen fra Odense, fra oplandet, der kommer også nogen fra Aarhus, der kommer bare ned en enkelt dag, mandag, for at holde et foredrag, bare et eftermiddagsforedrag om, hvordan en af de damer har oversat hele livets bog, altså alt det, der står derovre, til spansk. Og er lige blevet færdig med det, og det vil hun fortælle om, og hendes veninde vil fortælle om, hvordan de laver oplysnings- og informationsarbejde. Velkommen. Og hvordan hun laver oplysningsarbejde på Cuba blandt andet og i Sydamerika. Så der foregår mange forskellige ting. Og selve programmet, jeg tror det er lagt på jeres stole, det er et der ser sådan her ud, ikke? Der findes to versioner, der findes i den der version og så en lidt anden version, men der kan man sådan en oversigt se. Hvad foregår der? Så meget skematisk, og det er også hængt op alle mulige steder, hvor to herrer, der er hængt op på alle mulige døre osv. over hele bygningen, alle vejen. Så I ikke er i tvivl om, hvad I skal lave, og hvornår det foregår. Og det jeg tænker, jeg ved, der er nogle nye, der var også nogen, der ringede til mig, en lille håndfuld forskellige mennesker, der aldrig havde hørt om Martinus åndsvidenskab, ikke vidste han, hvem han var, men de var alligevel nysgerrige. Og så, jeg tror, der var en dame fra Svendborg, også fra et andet sted, de var næsten bange for at komme her, fordi de havde den indstilling, at folk var så kloge på det her. Og så sagde jeg, det er jo ikke noget, der... det er jo ikke noget, der absolut er noget, der gavner noget. Det hele det handler om væremåde. Det er altså bottom line på det her håndsvidenskab, det handler om væremåde. Det kan godt være, at vi er virkelig kloge alle sammen og ved virkelig meget via kosmiske analyser. Og vi er så kloge på dem, og vi har læst bøgerne så mange gange. Det er alt sammen meget godt. Det er jo ikke, fordi vi ikke skal læse. Men det handler jo dybest set om, at vi, det sagde Martinus, at vi er venner. Det er det allervigtigste, og analyserne skal vi nok blive klogere på med tiden. Jeg skruer lidt ned for lyden, skal jeg. Så vil jeg give et par... Men altså, det handler om, det er selvfølgelig... Jeg synes, det vi alle sammen skal prøve på, hvad især... Også, der er jo sidder folk her, der har læst det i årtier, og der er nogen, der kommer lige ind ad døren fra højre, og ikke ved noget som helst om, hvad det her det er for noget. Og det vi har talt om, og det vi altid er opmærksomme på hos os, det er, at vi skal prøve at gå hen og tale med de nye. Og det skal I gamle, det vil jeg opfordre jer gamle til, gå hen og snakke, tage en slutter med dem, I ikke kender, eller dem, der står i hjørnet, ikke kender nogen, så alle kommer med i snakken. Fordi der er jo altid noget at snakke om, uanset hvad det er, simpelthen. Prøv lige at være lidt opmærksom på det, for det synes jeg også, I plejer at være rigtig søde til. Så vil jeg sige, at Martinus selv, jeg havde fik her sådan en kammer, der fik jeg sådan en lille pakke her til lovens, med sådan en bånd om her, meget sødt. Det er julehilsener fra Martinus. Martinus var jo altid selv, altså forfatteren til værket, det tredje testamente, var jo altid selv meget taknemmelig. Og han jeg vil læse et lille stykke op. Jeg har alle hans julehilsener, en stor del af hans julehilsener her, som vi har fået fra Axel Christensen, der gav dem til Ejner Hjort. Ejner Hjort gav dem til Karma, og Karma gav dem til mig. Og jeg har dem her i hånden, ikke? Og det er nogen, som... Jeg har snuppet bare en ud lige her, sådan en haps. Julehilsen fra, forstår du, 1900 og... Skal jeg lige se en gang. Julen 1969, og han var jo altid, der er jo ingen tvivl om hos Martinus, at det han lavede, det er Kristusmissionens fortsættelse. Det kan jeg lige godt sige til at nybegynder med det samme. Det er det, I går ind til, fordi så kan man jo tænke alt muligt om det. Men Martinus blev engang spurgt om, at Lars Nibelvang, hvorfor er du kommet her på jorden? Og så svarede Martinus prompte, jeg er kommet for at
forklare menneskeheden om guddommen og forklare Kristi mission uden overtro og dogmer og misforståelser. Så det er jo i virkeligheden ren kristendom, og så er der skrællet alle de der lag af, der er lagt på i 2000 år, hvor den gamle kristendom fra den gamle verdensimpuls skulle sælges til menneskeheden. Det skulle simpelthen sælges ind til fyrster og kejser, og alle de der røverhøvdinge, som nu skulle omvendes til at forklare deres befolkninger, at det var bedre at blive kristen, så ikke det blev kappet hovedet af. Ikke? Altså det var det. Og kristendommen er jo gennemgået en kolossal forvandling. Og den bliver jo nødt til med den hårde hud at simpelthen budskabet skulle sælges. Og for at sælge det, så overdriver man tit lidt, og så putter man en masse historier på. Men Martinus, jeg vil lige komme tilbage til det der med, det er interessant at se Martinus, altså forfatteren, som vi skal høre meget mere om senere på ugen. Blandt andet Tony skal tale noget om kosmisk bevidsthed osv. Det var nemlig det, som Martinus havde. Altså Martinus fik i 1921, jeg skal ikke komme så meget ind på det her, men han fik det, han selv kalder kosmisk bevidsthed, altså fuldstændig kontakt til det guddommelige visdomsocean, så han var i stand til at svare på alle, til alle mulige spørgsmål, der blev stillet til ham. Og det der med at få kosmisk bevidsthed, det er en meget, meget sjælden vare her på jorden. Han blev spurgt, om der var andre, der havde det, men han kunne ikke svare på, at der var andre, der havde det overhovedet. Men det, jeg vil godt sige, det der med, at Martinus følte altid trang til at udtrykke taknemmelighed. Og det vil jeg bare lige læse 8-9 linjer op her i slutningen af hans julehilsen. Man kan se hans underskrift der på nedover. Jeg føler, han skriver her til sine venner. Jeg føler også her trang til at udtrykke, at de med denne deres trofasthed og kærlighed helt på uselvisk måde og uden noget medlemskort eller andet bånd, men derimod udelukkende ved deres interesse og kærlighed, har gjort dem til medlem af min mission og har således i kærlig harmoni og forening med mig været med til at gøre vores mission og sag til ikke en sekt, men en sag, der skal bringe jordens menneskehed guddommens evige lys, der udelukkende er fortsættelsen af Kristi forkyndelse og verdens frelse. Han er jo spot on med det der. Altså. Men han havde jo en lille kreds af mennesker dengang. Han fortalte det til, og han var netop født i Danmark, fordi danskerne var meget, meget lidt interesserede i det, han skrev om. Han kunne sidde helt upåagtet og skrive det her i Danmark, fordi vi var så materialistiske. Villa, Volvo, Vorse og alt det der. Så vi havde de fleste andre har slet ikke interesse i det der, så han ville slet ikke blive forstyrret med det her. Havde han derimod skrevet det i en anden del af verden, så kunne han komme med rigtig galt af sted, hvor de var voldsomt religiøse eller sådan noget. Så det er meget interessant at se, hvad vil lægge de her herop. I kan kigge på dem i pauserne og sådan noget. Det var interessant bare lige at kigge, for det er sådan nogle små hapser, han skriver. Og det er meget interessant at se, hvor taknemmelig alle sammen, uden undtagelse, er han bare taknemmelig for dem, der hjælper ham. Den måde, vi selv kører det her på, vi har lagt en brochure, der hedder gavekultur, og Martinus taler jo om gavekultur, jeg taler selv om det om 2-3 dage, en eftermiddag. Den eneste måde, vi kører det på, det er efter gaveprincippet. Derfor, hvis folk synes, det er godt, det vi laver, så kan man støtte det. Og hvis man synes, det er noget skidt, så skal man lade være med at støtte det. Så enkelt er det. Og det er den måde, efter mange, mange år, har kunnet blive med at gentage de kurser osv. Alt, hvad vi laver, er ulønnet, og alt er til kostpris. Børn derhenne, det kan man også se på priserne. Det kan ikke fås billigere. 20 kroner stykket. Så vil jeg sige lidt om det praktiske. Hvad sker der i løbet af ugen? Jeg har også lagt en Martinus-artikel fra Cosmos, jeg tror det er 1968. Partikler, tomrum og tankekraft 1 og 2. Det er en større. Og det er Jørgen Leon Knudsen, der sidder nede bag, ude til siden. Kan du lige bakke hånden op, Jørgen? Jørgen holder et foredrag onsdag aften, ikke? Onsdag aften 7:30. Og den handler nemlig om det her, om det, der står i den her folder. Og derfor, hvis I har tid og lyst og overskud, så vil jeg absolut anbefale jer, at I til en hyggelig natlæsning måske kigger i den. Eller eftermiddagslæsning, eller hvad I har. Fordi så er I lidt forberedt på det foredrag, at Jørgen kommer med onsdag aften. Fordi det er
Det er lidt specielt, man skal sætte sig ind i det i hvert fald. Så derfor det er bare lidt hjælpelekture, der hører til det her, ikke? Og det ligger til jer alle sammen. Det får I afbenyttelse. Der er mange andre ting på programmet. Der er også Ingrid Holm, der kommer. Og i morgen søndag eftermiddag har en dobbelt sektion, hvor hun taler om tilbage til Martinus 1982 lov. Og det er måske på nybegynder, så tænker jeg, hvad er det for noget? Altså, nu er det jo så den her ord, at det er fuldstændig alt sammen frivilligt at gå til alle de her ting, og hvis I hellere vil gå på stranden, så går I bare på stranden. Men det her med lovene, der er nogen af os derinde, der går vildt op i det der. Så det vil jeg også anbefale, det er jer, der er interesseret i det, så skal I endelig høre det, fordi det er en vigtig ting, det der. Og så har vi formiddag, dagene kører i kort træk på den måde, at vi har morgenmaden der, så har vi foredrag fra 9 til 10 hver dag, og fra 10 til 12, så har vi dialog og spørgsmål, især med Rolf, og jeg er bare praktisk gris og togholder, og så Ingemar kommer også i morgen. Eller han kommer måske først om eftermiddagen, så er han med i overmorgen. Men vi laver spørgsmål. Rolf, han var Martinus sidste personlige elev. Og byder lige række hånden op, Rolf, så ved de, hvem du er. Det er Rolf. Han sidder lige nede. Vi kan stille Rolf nogle spørgsmål i morgen om forskellige ting. Bare det har noget med åndsvidenskaben at gøre. Det kan måske også have noget at gøre med det første foredrag, som også Rolf og mig holder i morgen, om informationsarbejdet i Sverige, i Danmark og i England om det tredje testamente. Så der er frit slag at spørge om hvad som helst, og hvis det går helt i stå med spørgsmål, så har vi en spørgekasse herovre med gamle spørgsmål, lige så hiver jeg bare et op af det. Men det plejer ikke at være sådan. Det plejer som regel at komme spørgsmål på banen, og i dialogen plejer faktisk næsten ikke at være til at stoppe, inden vi skal have middagsmad. Derfor har vi flyttet boggruppen, som normalt lå før middagsmaden, der har vi flyttet til kl. 13:30. Kl. 13:30 foregår der to forskellige ting. Altså inden er der tre forskellige, man kan også bare sige, at jeg holder fri. Men hvis ikke man vil holde fri, så er der for nybegyndere, så har vi en nybegyndergruppe med Hellebæt Hansen. Min kæreste, som sidder hernede. Og hun vil fortælle, det vil jeg tilråde at gå hen. Man behøver jo ikke at være totalt nybegynder, man kan altid gå hen og tale om det, og der vil man lære en masse om energi og farver, og hvad der er op og ned på det her. Og I får udleveret nogle forskellige materialer, hun har produceret, så man kan forstå de sammenhængende i det. Derudover så har vi boggrupper. Der ligger en bog, I får alle sammen fået som gave. Menneskeheden og verdensbilledet. Det er en rigtig god bog. En Martinus faktisk anbefalede også som en slags introduktionsbog. Blandt andet til det engelske område. Der var lavet et specielt forord af Paul Brunton til den osv. Men det er en meget, første gang jeg læste den, tænkte jeg, den giver et kolossalt perspektiv, den lille bog der. Og den kan vi lave boggrupper i, vi kan dele os ind i grupper, og måske også være sammen med nogen, I ikke kender osv. Og så laver vi nogle tovholdere, der går rundt og i de der grupper, og så får snakken til at gå på. Læse fra nogle kapitler, 2-3-4 kapitler til hver dag, og så snakke om det næste dag. Snak om det, bogen handler om. Hold jer til det, den handler om der. Det, man kan blive fristet meget til, når man læser åndsvidenskab, det er også selvfølgelig, fordi alle de mennesker, der læser åndsvidenskab, prøver på at være søde og rare. Og det er derfor, det kan være meget rart at være her. Men nogle gange, så kan vi også tænke, vi har lavet en lille folder her for nylig, den blev faktisk færdigtrykt i går, den hedder At læse og ret forstå det tredje testamente. Martinus åndsvidenskab, alkærlighedens videnskab. Og det er, vi har lavet den, fordi Martinus han sagde selv, når man studerer hans analyser, så er det vigtigt, at man fokuserer på det, han skriver. Fordi der findes jo alle mulige ting, der er interessante her i verden. Og han siger også, at alt er interessant, og alt kan man efterforske. Men det er klart, når man læser åndsvidenskab, så er det vigtigt at fokusere på åndsvidenskaben. Fordi det er ligesom, man kan sammenligne det meget med, hvis jeg nu vil lære
tysk for eksempel, så er det bedste, at man lærer tysk, fordi engelsk og fransk er også, og spansk og portugisisk er vanvittigt flotte sprog, men du hører bare ikke hjemme i tysktimen, så enkelt er det. Altså hvis man blander dem, så bliver det sådan noget skud og mudder. Og det er derfor, at man kan selvfølgelig godt altid hente eksempler ind, men den kan I også bare tage derover. Alle vores brosyrer derover er gratis. I kan bare tage dem med, hvis der er noget, der inspirerer. Ja, ikke? Så sådan er det. Lad os se en gang, hvad skal vi ellers sige af praktiske ting? Jo. Det er vel det meste af det praktiske. Sådan noget som toiletter, der er toilet derude, der er toilet dernede. Og vi holder normalt foredragene til at vare 3 kvarter, og så er der 1 kvarters pause og kaffe. Og for os, der er fastboende her i teltene eller i værelserne, der er kaffe og te og chokolade gratis. Det er nede i prisen. Og for dem, der kommer og bor i byen, og så er her hele dagen, så koster det 40 kroner med te og kaffe og chokolade, hvis de er hele dagen. Og så kan de bare frit benytte ad libitum, simpelthen. Så har vi om aftenen, der har vi underholdning, og af forskellige slags, det plejer vi bare at finde ud af hen ad vejen. Og dem, der har lyst, byder ind, og ellers er der bare hyggelig samvær. Altså det er, som det nu kommer. Og, men jeg ved i hvert fald, jeg har aldrig forløbet, har jeg aftalt med Henrik Holk. Kan du række poten op her? Ja, han sidder dernede og skal. Ja, han sidder dernede på bagerste række. Og han vil gerne læse noget op. Ja, han er kun til og med tirsdag aften kl. 7. Så han vil sige noget i dag, for eksempel. Kunne jeg nok lukke ham til. Og så i morgen på et tidspunkt vil han sige noget. Lad os se en gang. Det vil han. Ja, også her omkring ved det her tidspunkt. Og så tirsdag eftermiddag. Eller sådan noget lignende. Har vi lukket ham til noget, der hedder Livets Egen Eventyr 1, 2 og 3, hvor han vil lave nogle oplæsninger. Henrik har i mange år læst op for folk rundt om i det ganske land, om Martinus, om H.C. Andersen osv. Men det kan han selv. Han er meget bedre til selv at fortælle det. Og det kan godt være, at jeg har glemt at nævne nogen, men der er selvfølgelig mange andre end dem, jeg lige har nævnt her. Der er 12 forskellige foredragsholdere, og underholdere, eller der er måske endda 14 eller 15. Der er der mange forskellige, der indtager scenen og siger nogle forskellige ting. Og det, vi lægger meget vægt på, det er om formiddagen, der fra 10 til 12, at vi netop har dialogen. Dialogen er meget vigtig. Også når vi holder foredrag, at vi alle foredragsholderne normalt her lader simpelthen, bliver der for varmt op? Nej, det er bare for at få frisk luft ind. Okay. Hvad hedder det? Fordi det er vigtigt, at vi har dialogen, også at vi tør spørge. At vi tør spørge hinanden om det, vi ikke forstår. Det er vigtigt, at man simpelthen rækker brunen op, hvis der er noget, man ikke forstår, eller noget, man gerne vil vide. Og der er ikke noget, der er dumme spørgsmål. Men bare spørg om det, jeg har lyst til. Fordi vi rummer det hele og prøver at forklare det, vi kan forstå, selv kan forstå og forklare videre med analyserne. Så vi opfordrer bare folk til at sige noget. Og så vil jeg selvfølgelig sige, at det vi kommer ind på en hel masse med, hvad vi laver af informations- og oplysningsarbejde osv. Rolf kan fortælle noget om det, jeg kan fortælle noget om det, og Helvede kan fortælle om det, og Ejner kan fortælle noget om det. Det er noget med England og Sverige og Danmark, det kommer vi til at tale om i morgen. For der sker en masse informations- og oplysningsarbejde i de her år. Det har foregået i mange år, men det bliver mere og mere. Det er noget, jeg lige ser her blandt andet. Og det bliver lavet på alle mulige måder, men det vi informerer simpelthen, det her det er London-udstillingen, som vi har haft 2 år i træk. Og vi skriver direkte, hvad det hedder. Det hedder Det Tredje Testamente, og vi begynder ikke at forklare en hel masse, for efterhånden så har vi bare fundet ud af at kalde det hedder. Det er ret enkelt. Og her har jeg min egen gamle bog her, og der kan man se det. Den hedder jo simpelthen det der, ikke? Den hedder det der, Det Tredje Testamente, som Martinus kaldte det, og han mente jo, at det var Det Tredje Testamente. Det var han, altså Martinus siger det i rådsmøder, der siger han simpelthen til folk, at når han virkelig har fået impulsen, og han virkelig har besluttet en ting, så er det guddommen, der har besluttet den. Altså det er, han er meget stålsat med det der, når han vidste, at han havde nu besluttet, at det bare skulle være sådan, så var det sådan. Det var ikke noget, fordi han filosoferede sig ikke til det, eller spekulerede sig til det. Det kom som impulser til ham. Han så det simpelthen, sådan skulle det være. Det er meget svært for os at begribe hvad kosmisk bevidsthed er. Jeg ved, at Tony blandt andet skal prøve at komme ind på det i morgen, eller i overmorgen.
en af dagene, og mandag morgen er det. Og fordi det er jo en speciel sindstilstand. Forfatter Martinus, som var dansker, og som levede fra 1890 til 1981, han fik som 30-årig kosmisk bevidsthed. Og det satte ham i stand til at simpelthen at skrive fortsættelsen på Bibelen. Og han sagde, at han afslørede det først de seneste år af sit liv. Det var virkelig, hvad det han gjorde. Og mange af dem, som var tæt på ham, meget tæt på ham, blev forfærdede og blev forbløffede, eller blev slået af det. Altså, det var, nogle af dem forstod godt, at det havde han arbejdet på hele tiden. Han havde bare ikke sagt det før til sidst. Det var det, jeg skriver på. Og han bliver simpelthen spurgt på et tidspunkt af det der rådsmedlemmer, han sidder med på det tidspunkt. Hvad er det, du har skrevet, sig spørger en om? Og siger han, det er simpelthen afslutningen og færdiggørelsen af Bibelen. Punktum. Sådan. Så enkelt er det. Og det er jo godt nok en opgave af dimensioner, må man nok sige. Men det er simpelthen fornyelsen af kristendommen. Og jeg er sikker på, om nogle år, så bliver det her bare kaldt den nye kristendom i folkemunden. Altså, det kan godt være, at det er 10, 20, 30 år, det ved jeg ikke. Men på et tidspunkt bliver det bare kaldt den nye kristendom. Fordi det er en opgradering af kristendommen. Det er der, fordi alle mulige ting bliver ikke forklaret som en masse lange navne. Det bliver bare, i folkemunden, der får det bare kort navn. Bum, færdig. Men det vi kalder det, når vi informerer om det tredje testamente, og det er ret enkelt, og vi har, for eksempel, jo længere væk du kommer fra Danmark, jo lettere bliver det. Det skulle jeg lige hilse at sige. Fordi det er jo det der med, en profet er ikke vældig i sin hjemland, som man siger. Og når man kommer til, vi kører en studiegruppe, men jeg kommer mere ind på det ene af dagene, de er som regel, de er som 21, 22, 23 år, men nogle af dem, de fleste af dem ikke i gruppen, de er meget unge, og de har slet ikke, der er slet ikke den modstand på, som jeg har mærket her i Danmark. Det er meget dejligt at mærke. Der er slet ikke, vi skal ikke over alle de der overspringshandlinger, de der 26 overspringshandlinger, før vi snakker om, hvad det måske kunne være, Martinus havde ment. Nej, fordi vi sætter jo bare titlen op, og så er udgangspunktet, så taler vi derfra, så enkelt er det. Og nogle af dem, jeg ser jo deres e-mail over i England, hvordan de skriver sammen til hinanden. Og de skriver simpelthen, at de der danskere, de er jo kommet med en mand, der siger, at han har skrevet Kristusmissionens fortsættelse. Det sidder de og skriver til hinanden. Og det tager de sgu helt alvorligt. Og så spørger de jo ind, når vi har kørt, men det kommer ind på de næste dage, hvad vi har gjort derovre. Og det fortsætter vi også med til september. Så i virkeligheden er der brug for, at der bliver talt om det her, og informeret om det, oplyst om det. Men Martinus, han var jo en person, som fik den der kosmiske bevidsthed, og fra 1921 til 1981, der lykkedes det ham at skrive værket, og lave næsten 50 bøger, og lave omkring 100 symboler, kosmiske symboler. Nogle af dem, vi vil vise i løbet af den her uge, som forklarer verdensalte, som forklarer, hvordan hele livet hænger sammen, selve livsmysteriets løsning, som Carl kommer og fortæller om en af dagene, Carl Jørgensen. Så han giver simpelthen svaret på selve livsmysteriets løsning, intet mindre. Og for nogle år siden, for mange år siden, 20 år siden, der stod jeg nede i Tyskland, og nogle af mine tyske venner, en fabriksdirektør, han sagde, det der, du går og læser, Jan, får man det egentlig godt af det? Så sagde han, det var egentlig det eneste, han ville vide. Han ville vide, hvor store forklaringer der var. Får man det egentlig godt af at læse det? Så sagde jeg, ja, det gør man i allerhøjeste grad. Man får det godt af at læse det. Altså, det får jeg i hvert fald. Man får en, og ellers kunne man vel heller ikke gøre det. Altså, hvis man er modtagelig for det, så vil jeg jo opfordre folk til at læse det. Fordi man får det godt af det. Jeg vil sige, at i de der mørke vinteraftener, så kan man jo sidde og læse det i en blød sofa, og så det er ret så hyggeligt. Og man får en stor indsigt. Man kommer helt ind i et andet univers, når man læser det. Altså, det er jo virkelig... Og Martinus sagde jo det her. Martinus taler jo om reinkarnationen, og som en fuldstændig faktum, han kunne se det i reinkarnationen, vi lever. Menneskene må lære at forstå sig af, at vi er evigt levende væsener. Vi lever evigt. Så der er... Altså, hele den der etlivsteori, og tilfældighedsteori, som er så enormt populær i hele verden, den er fuldstændig, det er vildt overtro. Vi lever evigt, vi lever evigt, hvis det forstår man, når man læser analyser, når man forstår, når man begrunder reinkarnationen, hvorfor hænger det sammen på den måde der?
så forstår man, at og så når man får reinkarnationsprincippet ind, som Martinus forklarer, så bliver hele ens perspektiv fuldstændig anderledes. Fordi retfærdigheden, der er mange mennesker, der siger, at det er ret uretfærdigt liv, vi har. Det er totalt uretfærdigt, og det er min mors skyld, og min fars skyld, og samfundets skyld, og arbejdsgiver. Det er alles skyld, ikke? Nej, siger Martinus, det er overhovedet ikke de andres skyld, det er kun din egen skyld. Og det er jo altså en ordentlig kamin at sluge den der. Og alt vil vi komme ud for vores egen skyld. Det er virkelig hård kost, ikke? Jo mere man kommer ud for, jo værre synes man næsten det er. Men altså, når man begynder at forstå, at det er guddommens kærlige undervisning, dybest set. Altså, og når vi bliver prøvet hårdt, så er det fordi, han sætter os i de store klasser, ikke? Så skal vi prøve noget mere, ikke? Når man læser åndsvidenskaben, når man læser tredje testamente, jeg der er nye, der vil jeg sige til jer, at det I får ud af det, eller det jeg selv har fået ud af det, det er, at det har givet mig et helt andet livssyn på alle mulige ting. Jeg holdt op med at gå på jagt, jeg blev vegetar, jeg begyndte også at opdrage mine børn mildere og sødere og pænere, og begyndte min stærke temperament og alt muligt. Ikke slå så meget i bordet og så videre, som jeg ellers gjorde før. Jeg gør det stadigvæk lidt, men jeg fortryder det, hver gang jeg gør det, og alt det der. Altså, ja. Men også det der med, at man skal få tilgivelsen ind, det er meget vigtigt, at man oplever jeg selv, at man virkelig følger det råd, at tilgivelsen er vejen til kosmisk bevidsthed. Hvis ikke vi gider tilgive, hvis ikke vi vil tilgive, så er det jo bare, så rykker vi ikke en meter. Men jeg har jo selv arbejdet i mange år som healingsmassør og terapeut. Og der har jeg foreslår altid folk det der med at bruge bønnen. Prøv bare at bruge den, og så er jeg også på det der med at prøve at tilgive. Og der er mange, der siger, at det holder jo ikke en meter, mand. Det er jo det rent fisk, det du siger til mig. Det er jo nogen, der har sagt til mig, så det er jo ikke alle, der køber den der idé. Det er slet ikke sikkert, at den kan købes, den idé. Men altså, hvis man virkelig går ind og forstår, hvad der sker, når man tilgiver. Og det er jo det, Martinus taler om. Altså, han videnskabeliggør jo, hvorfor vi skal tilgive. Og hvorfor vi, det er en god idé at bruge bønnen, og hvorfor det hele taget altså, han siger jo også, at den gamle kristendom er ikke så tosset endda. Fordi der er meget af det der, det gamle der, det er jo sandt nok. Men så med det, folk har jo forladt kirkerne og templerne og synagogerne og alt det der, fordi de ikke får nogen forklaring på de her præster og imamer og hvad de hedder. Anden at Guds veje er uansagelige, og så bliver de trætte af at høre på dem, fordi folk har fået intelligens evnen meget øget, altså styrket igennem de senere hundredvis af år, og derfor vil de selv, de er ligeglade med en eller anden hellig mand, står og siger et eller andet, de vil selv vide, hvad det er, der foregår, om de selv kan efterprøve det, eller er det bare en skøn historie. Og hvis man tager de her julehilsener her, så vil man se, at han henviser gang på gang til Nazareren, ikke? Altså til Jesus. Hans tale fra bjergskråningen i Galilea. Det er ret interessant. Altså det er jo simpelthen, han forklarer jo netop Kristus facitter. Hvorfor Kristus sagde det der? Han begrunder det logisk og videnskabeligt, åndsvidenskabeligt. Og så er der mange, der siger, at det var ikke noget med videnskab at gøre, det er jo rent overtro. Det er det, I får at snakke om. Nej, siger Martinus. Det er livs ytringsfaciter. Det er årsag og virkning. Det er, altså åndsvidenskaben, det er jo ikke en videnskab på den måde som fysik og kemi, hvor du skal måle og veje alle ting. Det er en videnskab på årsag og virkning. Hvis du gør A, så sker der B. Og hvis du gør C, så sker der D eller sådan noget lignende. Der er altid en sammenhæng mellem tingene. Og det vil man opdage. Det vil man opdage, når man begynder at studere det og læse hans analyser. Og det vi gør meget ud af, det er at prøve at hjælpe folk med at starte studiegrupper op. Det er vi rigtig gode til. Og folk, der har lyst til at lave studiegrupper, kan jo komme og snakke med os, der, med mig eller med andre rundt omkring. Der sidder mange studiegruppeledere her i salen, og så kan de snakke om med dem. Eller der er for eksempel her i Odense, der er en studiegruppe, der kører hver eneste mandag kl. 19 af Carl Jørgensen. Han er her ikke lige i aften. Der er også en, der hedder Rikke Silsen, der går der. Og, men der, de kører studiet, de er så begejstrede for det, og de er også med til hvad hedder det, den her krop-sind-ånd-messe, eller den messe, der er ude i Odense Kongresscenter hver år. Og studiegrupperne tiltrækker ganske enkelt hen nye mennesker til
Messerne tiltrækker nye mennesker til studiegrupperne, så ikke helt andet. Og det er sket over hele landet. Der er lavet et dusin studiegrupper de sidste 3 år, 4 år, ved den aktivitet, vi har lavet fra Livets Skole med hjælp fra dem oppe i Sverige. Hvor vi har haft et samarbejde om informationsmaterialet og alt det her informationsudstyr og udstillingsudstyr, vi har banket på benene efterhånden. Og hvis man skal sige, hvad skal man bruge det her til, så er det klart, at Martinus han siger et eller andet sted, jeg tror det er i det evige verdensbillede 2, så vidt jeg husker. Jeg læser lige op her på side 159 i DV Verdensbillede 2 i originaludgaven. Der kan jeg huske nogen. Der skriver han her. Han skriver en hel masse forklaringer. Som følge heraf kan den naturligvis, han taler om åndsvidenskaben, kan den naturligvis kun gøres til kendsgerning for dette mindretal af mennesker. Dette mindretal. Alt eftersom dettes humane evne og den heraf følgende intuitive evne er udviklet. Derfor vil det store flertal af jordens mennesker endnu i lange tider være skeptisk over for virkelig kosmisk viden eller åndsvidenskab. Side 159 i de originale bøger. Det vil sige, at når man begynder at læse det her, så skal man, og så det vil jeg også sige til jer, der er nye, der kan I opleve det der med, at I bliver vildt begejstret for det, og så farer I over og fortæller naboen det, og så tager det koppen, og så siger det, hvad fanden har I gang i? Altså, det er jo det, man kommer ind i det der missionærstadie, hvor man virkelig skal fortælle, at det her, det er virkelig interessant, ikke? Og så det synes de slet ikke er interessant. De skulle til banko, jo, ikke? Eller de skulle til fodbold eller et eller andet. De havde ingen interesse i det. Og så må man jo bare lære at forstå, at ikke at fordømme dem. Og det er også det, Martinus han taler om. Han har symbolet, der hedder intolerance. At vi skal ikke være intolerante, fordi de andre, de synes, at det er overhovedet ikke interessant, det her. Så er det bare fint. Så må vi bare tale med dem, og det her oplever vi jo også i vores familier og sådan nogle steder. Vi kan jo opleve, når vi sidder til julefrokosten der med familien, at nogen de er virkelig interesseret i det her, nogen synes, det er bare helt ud i skoven. Og det er bare fint. Så må vi bare lære at tolerere dem, for de har jo et andet i verdensbilledet inden deres hoved. Og det handler jo så om at være gode venner med dem, og ikke føle os hårdmodige, vi ved meget mere end dem. Nej, Gud ved vi ikke. Fordi så er vi jo faldet i grøften. Altså det handler jo i virkeligheden om, at Martinus han siger, også på et tidspunkt, der kommer så mange omvæltninger i verden, der kommer så mange kriser og krige, og jeg ved ikke hvad, sagde han allerede for 40 år siden. Og de ville være stærkt accelererende efter år 2000, så derfor så sagde han i en af hans sidste foredrag, at tusinder, nej, millioner på en gang vil blive interesseret i det. Så selvfølgelig vil der komme så mange, der vil komme til at ske så mange ting, så folk vil forstå, at de gamle forklaringer, ikke? Er tilstrækkelige længere. Man bliver nødt til at gøre noget mere og noget andet og noget anderledes. Og have en anden på. Og han siger jo i virkeligheden også dybest set, der bliver først fred på jorden, når alle mennesker har en religion, åndsvidenskab. Men han mener jo, religion det er en forbindelse til Gud. Altså, når alle forstår åndsvidenskaben, som ligesom vi alle sammen forstår, 2 og 2 og 4, det er alle enige om. Det diskuterer vi jo faktisk ikke. Jeg ved ikke, det er ikke nogen steder, jeg kender i hvert fald. Men 2 og 2 og 4, det er vi alle sammen ret enige om. Men derfor så kan det være, på et tidspunkt, så vil vi være lige så enige i verden over, om at alle reinkarnerer, det er klart, alle har evigt liv. Karmaen selvfølgelig eksisterer den. Og vi vil lære børnene det i skolen, og jeg ved ikke hvad. Altså, så vil det hele jo vende rundt jo. Så handler det jo ikke om, hvor meget får jeg skravet til mig i det her liv, og hvor meget får jeg udnyttet de andre, hvor hurtigt kan jeg gøre det. Som mange tænker, ikke? Og hvor meget kan jeg snyde skatter, og jeg ved sgu ikke, hvad vi ellers kan finde på, ikke? Altså, finde på. Så vil hele perspektivet jo simpelthen ændre sig. Og fordi man forstår, at hvis man udnytter de andre, så har du jo, at regningen skal betales, så bliver du selv udnyttet. Det er kun et spørgsmål om tid, før regningen skal betales. Så vil man begynde at tænke, åh ja, det er nok bedre at lade være med at gøre det der. Man vil jo få en anden indfaldsvinkel simpelthen til det. Jeg vil sige, for lige at sige, hvad der kommer til at ske i løbet af ugen, så vi har jo også
Jeg kan godt komme til at forbigå nogen, men jeg vil bare sige, at vi har jo mange spændende forklaringer, både om bønden, og vi har symbolforklaringer. Vi har blandt andet Bob fortæller noget om tankeklimaer, og han går også ind og fortæller noget om det livets bog 5, det evige liv, en af dagene. Og Ingmar Bunel er meget inde over. Alle mulige er meget inde over på forskellige måder. Og så, jeg vil bare opfordre os til alle sammen, at vi hygger os sammen. Og vi kan jo håbe på, at vejret bliver godt. Og hvis ikke det bliver godt, så sidder vi jo indendørs alligevel. Ikke? Men det kan jo også være med studiegrupperne. Der kan man jo vælge, når man har de her boggrupper. Altså, om eftermiddagen, jeg tænker mere fra klokken 2:30 til klokken 3, kan det jo være, at det kunne være godt at sidde udenfor og læse de her boggrupper. Det er en mulighed. Vi har også taget de her symboler med. Vi producerer jo i livets skole, nu ligger de nederst, så vi ikke lige viste dem, men det er store symboler i A3-format. Dem producerer vi i kassevis til studiegrupper i ind- og udland, uden at spørge nogen om det, men vi gør det bare. Og det er til stor tilfredsstillelse for dem, der skal bruge dem. For det hjælper jo de mennesker, at man kan sidde, hvis ikke man har teknikken til at virke, og projektoren brænder ned, og jeg ved ikke hvad, så kan vi jo bruge de her plads. Jeg har dem selv ikke en kasse derovre i 6-7 kasser. Dem kan I, de forskellige, hvis I har brug for det, så kan de her både begyndergruppen og alle mulige andre grupper, kan tage sådan en kasse med ud i den her gruppe, I har her, og så kan I sidde med de symboler og lægge på bordet. Det er meget lettere at sidde og pege på det. I stedet for, at vi skal have en bog, og vi skal alle sammen kigge den samme, så kan vi simpelthen... Jeg overgår ikke at åbne kassen, for det er for dybt nede, men altså det, I forestiller jer nogle store symboler, som er i plastik, og de er lamineret, og så kan man sidde og arbejde med dem. På dem er der på bagsiden Rolf Elvings forklaring, i kort forklaring, for Martinus er så langt her, ikke? Og Rolf er så langt. Så det vil sige, det er en kort forklaring på, hvordan tingene hænger sammen, og det er dem, vi har brugt på udstillingerne. De er opfundet til udstillinger, fordi man skal vise symbolerne med tekster på. Det var det, Martinus ønskede. Man kan ikke bruge dem sådan til vægmalerier, man sætter bare noget op, så det ser pænt ud. Nej, sagde han. Der skal være en forklaring på. Det var det, der var meningen med det. Så vi kan, I kan låne de der, så længe jeg er her, så kan I låne de der symbolsæt. Og så kan I bruge dem til hjælp, hvis I har brug for lige at forklare et eller andet. I stedet, altså, I kan selvfølgelig også bruge alle de plancher, vi har sat op. Vi har sat Tobias og Peter og Emilie og hvem pokker var det mere en til. Jeg kan ikke huske navnet på den sidste, men der var nogen, de har sat udstillingssystemer op hele vejen ned igennem de pejsestuen og den sidste stue dernede. Så man kan også gå rundt, når man har studiegrupper, kan man jo også sidde inde ved de borde derinde, og så snakke om symbolerne på plancherne, ligesom de hænger her. Det er det, vi gør for eksempel, når vi står i London eller i Aalborg eller et eller andet sted, så står vi jo bare og fortæller. Det er jo meget let at gå hen til det her symbol. Det her symbol for har jo mange af forklaringerne i sig, simpelthen. Det er jo også det, han kalder hovedsymbolet. Altså, vi har også forside- og bagside-symbolet. Det, som han satte på bogen, ikke? Med det her mørket og lyset, hvor vi er nu og hvor vi skal hen. Vi kan bruge de her symboler, når vi er sammen, og så sammenligne det, fordi symboler, man siger, at billedet forklarer mere end 1000 ord. Og det er det fordelen ved symboler. Han siger også, at mine symboler udstråler hvid magi. Og det er rart at være i rum, hvor hans symboler er. De har simpelthen en god værdi, en god energi. Men der har vi har lavet, Rolf har beskrevet det i en del af de her brosyrer, der ligger rundt omkring den røde tråd, ligger her, der ligger nogle symboler, litteraturkataloger, Rolf lavede i samarbejde med os i Brøndby. Men han forfattede teksterne, og det gjorde han i 2004-2006. Og der vil jeg sige, dem har vi fået meget, meget stor gavn af. Vi fortæller mere om det i morgen, men vi har meget gavn af de her brosyrer nu. Jeg indser det først 10 år efter, eller 12-13 år efter, hvor meget gavn vi har af brosyren, når du hurtigt skal til et fremmed land og fortælle et foredrag, og du ikke rigtig har tid til at forberede dig. Så er det altså så gode råd dyre. Og så skal du altså have en hurtig overblik over tingene i en fart. Og så kan du ikke slæve hele værket med, der vejer 20 kilo. Det er ikke så godt. Det kan du ikke have med i flyverne. Så hvis du kan med de der materialer på en flyvetur mellem København og London lave en lynhurtig opfriskning på, hvad er det, du skal fortælle. Der kan I se de der kataloger, der ligger nede, de store symboler og litteraturkataloger. Vi er udgået på dansk, men vi har de urgamle danske, og så har vi de engelske dernede. De engelske, de ligger dernede også i store bunker. Og det er simpelthen et fantastisk hjælpemiddel.
dengang, til at begynde med, forstod jeg ikke helt, hvad vi brugte dem til, andet vi skulle prøve at lovliggøre, at vi overhovedet udstillede. Men nu ser jeg bare 12-13 år efter, at vi bruger dem jo, fordi at når vi skal i en snæver vending, Helleved og mig skulle lige til London og lave et workshop, et seminar her for halvanden måned siden. Og så sidder vi bare lige i flyveren og læser lynhurtigt op på tingene. Vi har jo begge to firmaer, vi arbejder begge to, der er sgu ikke så mange timer til over i døgnet. Så vi må jo sige det, vi ved. Og så kan vi jo bare lige slå op i den der, og så lige gå principperne igennem, fordi hvad er det en nybegynder, når vi sidder overfor, vi er en gruppe på 7, og til september er vi en gruppe på cirka 13-14 stykker, så er det bare med at give hovedprincipperne. Vi skal jo ikke gå ned i alle detaljerne. Martinus han talte jo også om det der med, han tror det i livets bog 3, tror jeg nok, med stammen og bladmændene og stammemændene. Det handler om at fortælle om stammen. Hvad er det her for noget? I stedet for alle mulige sindssyge små forklaringer ude i, hvad foregår der i 26. spiraler i dyreriget? Det er ikke så vigtigt. Det er meget interessant, men det er 10.000 lysår frem i tiden. Det er ikke så vigtigt lige nu. Det, der er vigtigt lige nu, det er kapitel 6 i livets bog, fra dyr til menneske. Altså, vi står med det ene ben i dyreriget, og det andet ben på vej over i det rigtige menneskerige. Vi er ikke rigtige mennesker endnu, nogen af os overhovedet, men vi er heller ikke rigtige dyr mere. Så det er lidt besværligt lige i øjeblikket. Bare sige det mindst. Ja, værsgo. Du sagde den originale bog, ja. Og du kunne huske, er der en uoriginal bog? Det var der mange af. Det er også godt spørgsmål. De griner er der, men det skal du ikke tage dig af. Du stiller nemlig det helt kloge spørgsmål. Der findes originale. Jeg gik en gang til en håndlæser, så sagde han, Jan, det er bedre at være en god original, i stedet for en dårlig kopi. Ja. Der findes uoriginale bøger, og der findes originale bøger. Du mener en dårlig original, ikke? En dårlig original, det kan man også kalde det. En dårlig original. Det er bedre at være en dårlig original, end en god kopi. Var det ikke det? Jo, det var nok det, jeg mente. Ja. men nu skal jeg besvare dit spørgsmål. Undskyld, jeg kører lidt ud på et sidespor. Du spurgte, om findes der også... En uoriginal bog. Ja. Ja, det gør det. Jeg har ikke taget nogen med her. Hvad er forskellen nu? Der er en lille smule... Der kan være forskel i vendinger. Men hvis du for eksempel i den ene siger, denne ting fik en renaissance, så skriver Martine, denne ting fik en renaissance, der står i den uoriginale bog, denne ting fik en midlertidig genoplevelse. Kan du mærke på det? Det der står, jeg stoppede i 10 minutter, da jeg havde de to bøger på siden af. Jeg kunne sgu ikke forstå forskel. Det stoppede min læsning, vil jeg sige. Men det, som man kan sige, der sker i øjeblikket, eller er sket, der sker en bevidsthedsgørelse om de der ting. Men det er godt, du stiller spørgsmål. Det er et vældig vigtigt spørgsmål, det der. Ja. Og så kunne du sige det sådan, at du har den originale. Ja. Og så det, som er bearbejdet, kan du kalde egentlig en oversættelse? Jo. Oversættelse til nydansk. Nå, det kan man, jo. Der var det lille arbejde, som tyskerne siger, arbejder bare ved det, Martinus havde bare den helt klare holdning, men det kan Rolf fortælle noget om, hvis han ikke er gået. Nej, han står dernede. Jeg troede, han var flygtet, da vi kom ind på det spørgsmål. Nej, nu skal vi... Men det, du spørger om, det er vigtigt. Det er vigtigt, vi kan komme lidt ind på det i løbet. Vi kan komme ind på spørgetimen i morgen rigtig meget, fordi det, du har her, det er førstegangsudgaver. Du ved, når en forfatter laver en bog, så har man det, der hedder en førstegangsudgave, og så laver han som regel en andengangs, en tredjegangs og en fjerdegangsudgave. Og de bøger, vi har her, det er tro kopier, det er det, man kalder faksimiliudgaver. Der har Martinus egen signatur på her. Den har han selv lavet. Det er bog nummer, den er trykt i 2.000 eksemplarer. Ikke? Så vi har valgt at gå tilbage for, det, vi har gået tilbage til, og trykke, hvad hedder det, originaludgaven af bogen. Og det vil du kunne spørge alle sprogforskere om i Danmark, at originaludgaver, det ved de godt, hvad er. Dem, der hedder filologer, det er nogle mennesker, der arbejder inde på universitetet, eller studerer ved universitetet, de ved godt, hvad en originaludgave er. Og det ved man også inden for musikverdenen.
at det er Mozart, han skriver. Det kan jo godt være, at de andre vil lave det lidt om, men det er ikke Mozart mere. Og hvis man har, det er det samme princip med Martinus, hvis Martinus skriver noget. Altså, jeg ved bare, hvad han har sagt til Rolf, at for Rolf var jo nervøs ved det, da Martinus levede, så siger han, og det kan Rolf selv forklare, men han sagde simpelthen til Rolf, at der må ikke, det er ret enkelt det her, der må ikke ændres en komme på det, på noget, det har skrevet nogensinde. Så enkelt er det. Så det er en original, og det er ikke kun Martinus, der mente, men han sagde det meget tydeligt, Martinus. Han sagde det måske i 20 statements. Han sagde, det her stykke papir, nu er I klaget over 20 ord, der står på det stykke papir. Jeg går lige ind og kigger på dem, og hvis ikke jeg når for den, han var meget gammel, ikke? Og hvis ikke jeg når for den her rettet, den liste, så må jeg aldrig nogensinde mere rette i mit værk. Og så var han faldet ned af trappen uden for lokalet og brækket halsen. Så var det stop med os. Men han, der må kun rettes det, der stod på den side. Det var det hele. Ellers må der aldrig nogensinde rettes mere. Så det, han var meget, og jeg har spurgt sprogforskere om det der ved Kirkegård Instituttet i København. Og jeg lagde 20 statements på bordet foran ham der professoren derinde. Og sagde, Martinus har sagt det der, om der må ikke rettes, og det skal bevares fuldstændig, som jeg har skrevet. Der må ikke rettes et komma, det skal bevares. Så sagde han, blev helt stille. Så sad han og sagde, han er jo fundamentalist. Så sagde jeg, nå, hvad mener du med det? Men det betyder, at hvis han mener det, der står på de her 10 stykker papir, så må der aldrig nogensinde ændres noget på det. Det siger han jo helt tydeligt. Og det er ham, der har siddet og oversat Søren Kierkegaard. Ikke? Altså, han har ikke lavet andet hele sit liv. Og så sagde han, hvordan gør vi så det? Sagde jeg så til ham der, efter jeg havde talt med ham i 2 timer. Så siger han, der er kun én videnskabelig måde at gøre det på. Det er at lave en såkaldt faksimilieudgave. Det vil sige kopi af originalen. Altså, det vil sige, at man tager simpelthen lægger min kopimaskine. Og hvad hedder det? Kopier dem. Man fotograferer dem af. Det er en afotograferet, i gamle dage kaldte man fotografisk gengivelse. Det, hvor han sagde selv, hvis dig og mig nu sætter sig ved siden af, og så renskriver det, og vi er helt ærlige, vi har aldrig ændret på noget, og så prøver vi bare at skrive det over på et andet stykke papir, så vil en af os lave en fejl på et tidspunkt. Der vil altid komme en ændring. Og om 100 år kommer der endnu en ændring, og om 200 år endnu en ændring. Det kan, selvom vi er helt ærlige og kunne aldrig drømme om at ændre noget som helst, så kommer der en lille skred hele tiden, og til sidst så er værket om 500 år et helt andet værk. Så han sagde, at den eneste sikre måde, der findes, som Martinus han siger, han er jo fundamentalist, han kendte ikke Martinus, men han sagde, så er der kun en måde, det er en fotografisk gengivelse af værket. Det var der så nogle stykker, der gjorde i, med det der værk, der står derhenne, det er fra 1932, den første binding, og det sidste, det er fra 1960. Så det betyder, at det spørgsmål, du stiller dig, det er et meget vigtigt spørgsmål. Så det er faktisk slet ikke et dumt spørgsmål. Fordi en original er en original. Men der findes så bøger nu, som har skrevet lidt anderledes. Ja, det findes der. Rettet. Ja, der findes bøger, der er rettet i, ja. Men det måtte man jo ikke. Nej, men det siger man jo også til børnene i børnehaven. Det må man ikke. Det må du ikke, Peter. Du skal være sød af de andre. Altså, sådan er vi mennesker jo også. Du stiller et spørgsmål, hvis man oversætter. Men oversættelse er en lidt anden ting. Fordi, men det spørgsmål er lige så reelt. Girard, som er 80 år nu, han lærte Martinus at kende, da han var ganske ung. Jeg tror, han var 30 eller under 30. Der tog han til Danmark. Det er noget, Rolf kan fortælle. Jeg kender Girard her. Jeg har kendt ham i 20 år, men jeg har ikke kendt ham i 50 år. Han er 80 nu. Jeg taler tit med ham. Han fortalte mig, at han tog fra Holland. Han tog til Holland som helt ung mand og lærte dansk og har oversat alle de bøger, der står der til hollandsk. Han kan tale flydende dansk og flydende hollandsk selvfølgelig. Så han har oversat det hele til hollandsk. Og nu oversætter han de der informationsbrosyrer, som Rolf har lavet. Det er nu, han er gået i gang. Nu er jeg færdig med det der. Men så var han bedt om at oversætte efter de rettede udgaver, så sagde han, stop, nu skal jeg lave noget andet. Det ville han ikke. Fordi han fortalte mig en historie, han tog til København for at stille Martinus et spørgsmål, sammen med en anden hollænder. For mange år siden, der oversatte man en lille bog, der hedder Påske. Der ligger den her. Den her bog, og der står et meget berømt ord i den. Påske. Er det en af de bøger, som Martinus var meget glad for at hvad hedder det? Skal vi lægge lige det? Godt.
Det bliver sgu værre og værre. Det bliver sgu værre og værre. Okay. Nej, men Rolf, nej, hvad hedder det, han siger Rato til Martinus, sammen med en anden hollænder. De startede bilen og tøffede op for at stille om 2-3 ord, de ikke kunne finde ud af, hvordan skulle de oversætte dem til dansk. Og det ene, vi ved jo, at Jesus han blev begravet i en grav, der var tilhørte, det kan man læse i hvert fald, af Nicodemus af Arimatæa, tror jeg han hed. Han havde lavet en grav til sig selv, og jøderne de lavede nogle store grave, så havde de en stor sten, en alen-typ sten, den rullede man for graven. Og det er det, vi ved i påskemysteriet, at den var lige pludselig rullet væk, ikke? Og de der romerske soldater, de var kaput, de lå udenfor, ikke? For der var sket nogle ting. Men da de skulle oversætte den der sætning, jeg ved ikke, om jeg lige kan slå op på den, sådan bare lige her, men der er et sted i den bog. Det kan godt være, at jeg lige kan finde den måske, hvis forsynet er med mig her. Der står et sted i den bog, at en alentyk sten, altså det hele gik ud på, at... Nu vent lige lidt. Det står omkring kapitel 11. Der taler han Martinus om, at den blev, vagten blev fordoblet. Altså de der romerske jøderne var hammer bange for, at han skulle genopstå, ikke, og alt det her. Så man bad romerske besættelsesmagter om at fordoble vagten. Ikke? Vagten, som blev fornævnt, fordoblet. Og... Der taler han simpelthen om, at denne her gravsten, den er alen tyk. Og det kunne Girard ikke sige, at det, så siger han Girard til Martinus, at han ville foreslå, han havde 2-3 andre forslag til det her alen tyk oversættelse af den sten. En meget tyk sten, en stor sten. En 30 cm bred, en alen, det er jo sådan et vist stykke, ikke? Det er ret, det er op til albuen, ikke? Er det ikke sådan noget lignende her? Det er sådan til albuen, alen, eller er det ikke sådan noget lignende? Det er i hvert fald, det er sådan en sten, der vil noget, ikke? Det er ikke sådan, at vi lige kan flytte væk. Men den der alentyk sten, der var sat for Jesu grav, den havde de 3-4 forslag til, og Martinus havde jo sagt, at man kunne godt udtrykke ting uden at slå i bordet, hvis man var civiliseret menneske. Men den dag, der slog Martinus ikke i bordet, men han tog hånden og gjorde sådan. Girard, hvis ikke du oversætter det med det, der står, det, præcis hvad der står, så kan du aldrig nogensinde oversætte for mig mere. Så han bad Girard om at oversætte ordet alen tyk med det hollandske alen tyk. Det findes nemlig også på hollandsk. Og alen findes på alle, det findes også på engelsk. Det var en gammel mål, ligesom vi har tommer og inches. Og alt det her, det findes jo i gamle dage, havde vi jo ikke centimetermål, så havde vi jo alen og favne. Man havde favnemål på landet. Jeg har gået som barn og målt op med favne, ikke? Det er favn, og en alen, og en fod, ikke? Og det var kørt efter kropsmålene, jo. Så i den der alen der, altså Martinus, han var helt bestemt, han sagde direkte til ham, du skal ikke oversætte for mig mere, hvis ikke du oversætter det ord, præcis som det står på dansk. Så bestemt. Det var ikke noget med, at vi synes, at det er en tyk sten, en meget fin tyk sten, eller en bred sten, eller en et eller andet. Det er en alen tyk sten, for det findes også. Men Girard tænkte på det tidspunkt, at det var noget, bønderne talte om for 100 år siden i Holland. De talte om favne og alt det der, og alen og sådan nogle ting, som jeg også har hørt i min barndom ude på Bøllandet. Men det ville han ville have, at det der gamle ord blev stående der, præcis som det var. Og det var... Og han, det var nemlig det, man skal ikke slå i bordet, men Martinus, han gjorde sådan, at du skal gøre sådan. Og det husker han, men han blev sådan helt forbløffet over det. Og så var han godt klar over, hvad klokken var slået, og hvor skabet skulle stå. Der skulle bare oversættes præcis, som det stod på dansk. Når du kan finde ordet på dansk, altså der findes selvfølgelig visse sprog i verden, hvor du ikke kan finde ordet af en eller anden årsag. Men hvis du har ordet også, så skal du oversætte præcis som det står. Men en oversættelse vil altid være noget med det, vi taler om her med original ændrede udgaver. Og så sagde han, bare han kunne huske den der Martinus og bum, og du skal gøre sådan her. Så han sagde, det ville han ikke mere, så han stoppede oversættelsesarbejdet. En mand, der havde arbejdet 50 år på at oversætte verden. Han oversatte stort set hele verden til den. Han stoppede, og så gik han over til at oversætte Rolfes brochure i stedet for. Fordi han synes, det var vigtigere.
Fordi han kunne ikke få sin hans samvittighed over for Martinus, bød ham ikke at oversætte efter noget, der går mod Martinus direkte instruks. Ja, jo, men jeg mener det hele er helt enkelt. Hvis jeg prøver at besvare Tobias det, du spørger om, så mener jeg slet ikke, at vi behøver at beskæftige os med at lave om på det. Fordi det koster tid og penge og alt muligt. Fordi der er kun én måde. Jeg kan sige, jeg blev så meget i tvivl for 10 år siden, til at ringe til overrabinerne i København. Fordi jeg havde hørt, jamen det gjorde jeg simpelthen, fordi jøderne har forstand på rigtig mange ting, og jeg har rigtig meget respekt for dem. For jeg ved, at de siden Toraen blev renskrevet i år 630 eller sådan noget, efter før Kristi eller hvornår det var, har man ikke ændret et bogstav. Og der havde jeg, nogle af mine venner fortalte mig, at hvis en jøde skrev et forkert bogstav, så blev han kappet hovedet af. Så tænkte jeg, nå, det er sgu da ret konsekvent. Så det, der har man en helt anden regel for det der. Så jeg ringede ind til Melker, ham den afgåede Bent Melker, og spurgte ham, om det var rigtigt. Han var ikke helt sikker på, at man kappede hovedet af dem mere. Men jeg havde så set et billede af, hvordan jøderne behandlede tekster, som var skrevet forkert. For der havde jeg set et billede af sådan en soldaterparade med skarplatte våben, 14 mand, den var jeg 14 mand der, bum bum, og så havde man gravet en kiste, der gik ned. Og hvad gravede man der? En jøde? Nej. En forkert skrevet torerulle. Og sagde jeg, hold da kæft. Så sagde han, ja, det skal du da ikke. Han blev meget streng, han er meget rar mand, vil I sikkert se det med jernsyn. Han blev meget præcis overfor mig. Så sagde han, at det gør vi også i København. Det var ikke kun nede i Palæstina og rundt omkring, hvor man gjorde det. Det gjorde, at vi også havde en begravelsesplads i København. Nå. Jo, fordi, sagde han, han kaldte mig ved efternavn, herr Langekær, man smider jo ikke Guds ord i skraldespanden. Sådan du. Og jeg skulle ikke spørge mere. Jeg kunne tydeligt mærke, at jeg skulle ikke spørge mere om den slags. Fordi det var... Men han fortalte mig også, at de jemitiske jøder, vi ved godt, at Yemen ligger nede bag Saudi-Arabien, det er dem, der bliver bombet sønder sammen med Saudi-Arabien i øjeblikket. Ikke? Det er Yemen, der boede jøderne jo nede i mange år. 100, måske 1000 år, uden at have kontakt med de andre jøder. De boede nede på den anden. De var strandet dernede bag. Nede ved Aden og dernede. Akaba-bugten og dernede. Og dem havde man ikke haft i kontakt med i, jeg synes, han sagde 1300 år. Man havde overhovedet ikke talt med en af dem. Og så lagde man en torerulle fra Yemen ved siden af en torerulle fra Brooklyn i New York, i det der store jødekvarter, de har derovre i, hvad fanden er det, hedder? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det hedder man med B. I New York er der mega kvarter, hvor jøderne går. Jeg har været derhenne, og de går alle sammen sådan her. De er rigtig travlt, og de har en helt speciel måde, for de har jo 613 regler, der skal overholdes om dagen. Hvordan du, hvor starter du ved at starte? Er det højre hud eller mesterhud, der skal snørbåndet på? Og hvad får du snørbånd til at ligge? Så da man har rigtig travlt, man er fuldt beskæftiget som jøde. Så de havde travlt, så jeg gik rundt og studerede de mennesker der, og jeg kunne se, at de var meget akkurate med alt det, de lavede. Og det, jeg ville fortælle med de der jøder, det var, at man tog en af deres toruller, bum, sagde Ben Melger, og det lagde man på et bord ved siden af hinanden. 1300 års forskel på den fra New York, men i nærheden af Manhattan, og så den der fra Yemen. Der var ikke et bogstav, der var forkert, sagde han. Der var ikke et, der var forskelligt, og man har håndskrevet dem. Og jeg tror på den med hovedet der. Fordi jeg tror, der må have været en meget konsekvent holdning til at lave op på ting. Jeg tror, det havde stort karma blandt jøderne. Ja, den er skrevet på, ja, den må være skrevet på hebraisk, jo. Ja, det er jo ikke en oversættelse, jo. Jeg tænker på begrundelsen til den udtalelse som Martinus med stor kraft udtalte til mig. Der skal ikke laves om som mig, som kommer. Og forklaringen finder vi sådan set allerede i fortalen til Livets bog, Bindet, hvor Martinus redegør for sit eget forhold til alt det, han skriver. Og der forklarer han jo så, at han har førstehånds oplevelse om alle de overfysiske realiteter. Va? Realiteterne, det evige loven osv. Altså han har en personlig direkte selvoplevelse af at vi er udødelige, for eksempel. Eller, og jeg kan også minne om det allerførste Martinus skrev før
han begyndte at skrive livets bog. Og det var på et tidspunkt, da han ikke selv var rigtig klar over, hvis han kunne skrive. Fordi som han plejede at sige, jeg havde jo kun skrevet brevet hjem til min plejemor. Så han tvivlede lidt på, at det var ham, som skulle skrive. Særligt i betragtning af, at han omgik den mand, som sådan set satte det hele i gang på en vis måde. Martinus hade ju läst en bok där det står att man lever många liv. Och det tänkte Martinus var ju totalt blank, alltså totalt ovidande om andliga ting, men han hade sitt personliga gudsfar. Så det var i orden, visst man säger det så. Så kom han ju till en mycket lärd man och som då han fick låna den här boken som han läste i. Och som bevirkade att han mediterade och när han sa avlevera bål igen så hade han upplevt en invigelse. Och det allra första Martinus skrev sa en dag när Lars Nibelman var på arbete, det var en tack till Gud. Och rubriken på den tacken är Gudesönden ett med fäder. Det vill säga, det är ju detsamma som Kristus säger, jag och fädern är ett. Det var resultatet av den invisen. Och när han så skriver i fortalen att allt vad jag skriver, det är självupplevet. Och som ju Jan var inne på tidigare, det är inte rätt många människor. Det är säkert inte några människor som har den evnen att i självupplevet kan säga jag och fädern är ett. Så många blir lite skeptisk. och det vill alltså säga den viden Martinus förmedlar, den är ju så kontrollerad. Alltså den enaste måde att kontrollera den på, det är att uppleva den själv. Liksom man ser innanför den materiella vetenskap att man må leva ett experiment. Och så må man analysera det och beskriva det. Och så ska en annan och han lever samma experiment få samma facit. Men det är ju materiell vetenskap. Det här är ju andlig vetenskap. Det är ju självupplevd viden. Och det vill alltså säga, det är, som jag ser det, den absolut viktigaste grund till att man ska hålla fingrarna väck från hans texter. Så länge man inte själv är ett med fädern. Och när man är det så håller man fingrarna väck. Jag tänkte, ja, det jag tänkte, det var, vi har... Henrik dernede, for det er lige præcis det stykke, du står og taler om det, ja. Han skrev først, jeg vil lige stoppe siden, fordi så kunne vi lade Henrik komme herop lige og læse en haps op af det der. Ja, det hvad siger du til det, Henrik? Så ved folk, ja, ja præcis det der med, hvor han, det er lige præcis det, Rolf taler om. Han troede jo ikke, han kunne skrive andet til sin mor, men så satte han sig lige ned i... Og det er det første, han skriver. Ja, det er det første, han nogensinde skriver. Kan du ikke lige komme herop og læse det op for samlingen? Og der vil jeg så sige, ja. Der vil jeg så sige at... att jag skrev ju den här introduktionsbok som heter Introduktion till tredje testamentet, Bibelns fortsättelse. Den utkom, jag tror det var 95. Och då hade jag tyggat lite på det i 10 års tid. Och det var ju för att, som Jan har sagt tidigare, så var det ju först till allra sist som denna titel blev aktuell, va? I den andra tid så var det ju Martinus kosmologi. Ja, så kom det var ju för att när den så kom ut så var ju inte de där två symbolerna, de var ju förklarade. Där stod kun titeln tredje testamentet Martinus, och där stod inte titel på symbolerna, det stod inte vad man ringer information. Och det var ju så grunden till att jag tog fatt i det spörsmål. För vi som kände Martinus i den tiden, vi gick ju och väntade på
att han skulle lösa problemet, för han var ju gång och skrev en förklaring själv, men den blev ju färdig, va. Och därför så har det varit liksom, jo, det var, nu kom det tillbaka, tack för det. Det har varit en sådan, innanför Martinusvännerna, en stark skepsis till allt religiöst, va. Och det vill jag som minne om, hvordan man kan säga att det inte är något religiöst vid Martinus som säger jag och fadern är ett, och som säger i det första han skriver Gudesönnen ett med fadern och så vidare, va. Det tror jag nog du kan fortælle mer om. Jag kan inte fortælle något som helst. Men du kan läsa det. Jag kan läsa om. Och så kan vi ju se. Jag har fattet av. Ja. Ja, apropå. Visst är det något religiöst med Martinus? Ja, vad är det? Ja. Och det... Vil jeg Henrik læse op nu? Ja, der var en lille dyr. Det er nok en UFO. Eller også, at det er en drone, måske. Det er åbent, så er rigtig fint. Man kan dårlig se forskel. Så. Skal jeg bare gå lige på? Ja, ja. Og det er altså det allerførste, Martinus beskriver. En mand, der har gået i 4 år i landsbyskole og lært regning, Danmarks historie og lidt læsning. Han skriver sådan her. Som det første han skriver. Gudesønnen et med sin fader. Hellige fader, du den eneste ene. Jeg takker og priser dig, fordi du har givet mig sansesæt, der sætter mig i stand til at høre, fatte og forstå alle naturens eller livets manifestationer, som værende et med din almægtige røst eller stemme, og lader mig opnå bevidst at opleve og forstå denne din personlige mod mig rettede faderlige røst. Opdragelse og velsignelse. Tak, fordi du har givet mig evne til at nyde denne din himmelske stemmes mægtige musik og tale. Denne vidunderlige stemme, som fra guddommelige væsener har lytt omkring Himalayas sneklædte tinder, har frembragt pyramiderne og sfinkserne, og således i årtusinder udfyldt den åndelige atmosfære i Indiens og Egyptens solfyldte troperiger. Den samme himmelske røst rungede engang ud over Judæas bjerge, så det gav genlyd i fjerne riger og fjerne tider. Det brusede gennem havenes vande, det viskede ved den lille bæk i skovens stille ensomhed, og det vibrerede fra pol til pol. Salige er de rene af hjertet, til de skulle se Gud. Salige er de barmhjertige, til dem skal der vises barmhjertighed. Salige er de, som hungrer og tørste efter retfærdigheden, til de skulle mættes. Glæder og fryder eder, og salig, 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 således lød denne himmelske, disse himmelske harmonier i det uendelige, og ekkoet heraf blev millioner af menneskers åndelige fundament gennem årtusinder. Det er verdens bedste forfatter. Jeg tæller som digter, Danmarks digter. Altså at skrive sådan her. Jeg er lamslået, og det er det første mand, han skriver. Så har du lige et stykke til. Et stykke til, ja. Må jeg lige komme med en bag? Ja, ja. Det er, at før han skriver ret meget, så har han tegnet ret meget. Ja. Han har faktisk tegnet det der hovedsymbol næsten. Ja. Altså hele ideen er på plads. På plads. Allerede inden det overhovedet er skrevet og udgivet i 1931. Ja, det er rigtigt. Det er vigtigt. Hele ideen ligger i den... Det hele var omdannet, men han troede ikke, at han kunne skrive.
Men så satte han sig ned og skrev. Ja. Tag en haps til. Han har haft total viden, det totale overblik. Det er jo kun derfor, han kan skrive sådan. Ja. Ja, det er klart. Og det tog kun 7 år fra... Ja, 7 år, fra 21 til 28, der lavede han symbolet, og i 32 kom bogen ud, men der havde han... 7 år på at tegne, ja, og så kunne... de vigtigste symboler. Og det er jo 1000 gange mere poetisk end selve værket, ja, og det er jo mere tørt videnskabeligt. Det er smukkeste. Men det er jo ren poesi. Det er som, det svarer til højsangen i Bibelen. Fuldstændig. Ja. Lad os tage et stykke til. Det er mange småstykker, det her. Ja. Og det er det begyndelsen. Ja. Men det blev også læst op med hans begravelse. Ja. Gjorde det? Ja. Er en fremragende skuespiller. Ja. Jeg tror, det var... Himmelske fader, himmelske fader, tak fordi du har sat mig støvgranet fra dit hellige åsyn, altså et støvgran, lille fnu, har sat mig støvgranet fra dit hellige åsyn i stand til at reflektere på denne din mægtige imod mig rettede personlige korrespondance, tale og undervisning, og gjort mig bevidst i, at jeg ikke har nogen som helst for mit jeg eksisterende anden fader, præst eller lærer. Alt hvad jeg ved, har du selv personligt sagt mig, men da alt hvad du har sagt mig er identisk med al min viden, og min viden igen kun kan eksistere som den udløsende basis for alle mine manifestationer, bliver disse mine manifestationer i virkeligheden identiske med dine manifestationer. Og mine tanker er således dine tanker. Og mine veje er dine veje. Og min vilje er din vilje. Og alt, hvad jeg har af bevidsthed og viden, har du selv personligt givet mig. Men derved har du blottet for mig, eller ladet mig selv opleve, at du har givet mig over for alt, hvad der kommer inden for mine manifestationers rækkevidde, at udgøre din røst, stemme eller tale. Tak.